Altså, ligesom, jeg skal ikke gå i hand på det. Så jeg vil gerne sådan filme lidt. Jeg skal lige spille. Og i dag bliver det så Minecraft. Ja, men hvad skal vi kalde den? Skal vi kalde den noget? Spille, rain, house, eller jo. Altså, så den er væk. Ja, sådan noget. Den er væk. Sådan. Ja, lidt af spille. Okay, så begynder jeg. Og ja, undskyld for det der. Men det er bare lige lidt godt. Sådan. Ja, det får jeg også få foran. Kroppen kan vi komme ud. Ja. Så lad de der bliver sådan lidt sjældent. Undskyld, sjældent. Jeg kan også det der. Den. Og så skal vi... Nå ja, og så skal jeg også på den. Okay, så sætter jeg sådan der. Sådan der. Den der. Sådan der. Det er super lige der. Så her gør jeg bare sådan hele vejen ud. Så kan vi gøre sådan her. Det kan vi tage noget her. Sådan der. Så her. Så her. Vi gør sådan der. Så. Der er vi virkelig til. Nå jo, det gør jeg. Det får jeg lige tage. Det tager det får jeg lige. Sådan. Nu der starter vi bare lige med gulvet. Så. Og så. Det skal jeg nok vise. Altså, plejer I bare at gøre sådan noget. Okay. Sådan. Ja. Det er bare lige mig, der lige skal igen. Så har jeg. Sådan. Nu skal jeg musik. Ja, okay, det var musik. Det er det der med Minecraft musik. Det er noget i den stil. Det er faktisk noget der. Ja, det er lidt scary. Jeg kunne en perfektion, den kommer også lidt ud. Det er sådan scary. Der er nogle grænser på uddannelse. Vi skal ikke være bange for at komme ind. Vi sprang lidt af hans tag, men åbenbart kan vi ikke springe ind i hans hus. Så hvis vi så får en straffe, så gør jeg min grænse for at springe. Så jeg ikke at springe, men hvis vi er bange for. Men ja, det var lige sådan. Det gør jeg bare. Så er vi færdige med huset. Vi mangler bare lige sådan lidt af det. Hvis I vil, så kan I bare lave sådan under YouTube. Så sådan, hvis jeg ikke er nogen, hvor jeg sådan laver sådan streamer. Men det kan jeg jo ikke, når jeg det på. Ellers, ja, jeg har sådan, det er så. Så er det faktisk færdigt. Vi ses,